Nå, jamen, jeg hedder Ane Elise, og jeg har glædet mig rigtig meget til at holde det her foredrag. Også selvom det bliver i en lidt alternativ coronavenlig version. Foredraget det kommer til at omhandle røntgenanalyser, fossile fisk fra Nordjylland og klimakriser. Det er ligesom givet. Men om 45 minutter, der håber jeg, at I også er blevet lidt klogere på, hvad sammenhængen egentlig er mellem de her delemner. Nu er det første gang, jeg holder foredrag her hos Dansk Naturhistorisk Forening. Så inden jeg går i gang med det, det skal handle om, så tænker jeg en kort introduktion er på sin plads, sådan så I også får en fornemmelse af, hvem jeg er. Ja, nu har I et lille live-billede af mig måske, og ellers så må I så nøjes med et billede her. Når det nu ikke kan blive egen høj person. Jeg er erhvervs-PhD, hvis vi lige starter med det øverste her, der måske lidt ligner teksten på en gravsten, det håber jeg nu godt nok ikke, det bliver. Men jeg er erhvervs-PhD-studerende, og hvordan en erhvervs-PhD adskiller sig fra en såkaldt normal PhD-studerende, det kommer jeg ind på i løbet af foredraget. Men jeg startede mit projekt i 2019, og skulle meget gerne blive færdig i 2022. Inden da, der har jeg været ansat forskellige steder, specielt museer rundt om i det ganske land, og også Københavns Universitet, hvorfra jeg også er uddannet i 2013. Oprindeligt er jeg rent faktisk specialiseret i invertebrat paleontologi, det vil sige forhistoriske organismer, som ikke har en ryggrad. Og den gruppe, jeg har arbejdet med, ser sådan her ud. Og så kan det godt være, at der er nogen, der straks tænker, jamen, det ligner jo muslinger. Og så må jeg jo sige, det er overhovedet ikke muslinger. Det er en gruppe, der hedder brachiopoder. Men ja, muslinger har heller ikke en ryggrad. Det har de her så heller ikke. Nu arbejder jeg så med fossile fisk i stedet, eller primært med fossile fisk. Og det er jo også lidt så umodigt, så for mig er det også lidt som en æra, der er slut. Fordi nu er fossile fisk, altså vertebrater, mit primære forskningsområde. Men hvis man er interesseret i de her brachiopoder, eller gerne vil vide mere om dem, så har jeg været med til at lave forskellige artikler om deres klassifikation, deres anatomi, deres tilpasning til forskellige forhistoriske miljøer. Så man er meget velkommen til at skrive til mig. Og så vil jeg selvfølgelig gerne fremsende de her artikler. Men nu arbejder jeg altså med fossile fisk, og der er rigtig mange kollegaer, der spørger mig, Ane, nu er du specialiseret i invertebrat paleontologi, hvorfor er det så, at du er gået over til den mørke side, og nu arbejder med vertebrat paleontologi? Og det spørgsmål, det er der rigtig mange svar på. Men jeg synes, at det her stykke graffiti, jeg fandt i Odense, illustrerer et svar rigtig godt. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg synes, at de her brachiopoder er langt mindre komplekse at arbejde med end fisk. Ja, som I ved det, fisk er fuld af ben, og når man er paleontolog, så handler det jo blandt andet om at finde ud af de her ben. Hvad er det i det hele taget for nogle knogler, og hvor mange er der? Det er jeg nødt til at finde ud af, hvad er det i det hele taget for nogle arter, eller slægter, eller familier af fisk. Da jeg læste på kandidaten, der havde jeg på et tidspunkt et fag, der hed videregående zooarkæologi. Og der skulle vi rent faktisk lave en større skriftlig eksamensopgave, hvor vi skulle op og få svaropgave. Og der skulle vi vælge enten fisk, eller fugle. Og helt bevidst, der fravalgte jeg fisk. Fordi de er simpelthen fulde af ben, og det var for komplekst til min smag. Nu er jeg så endt med fisk alligevel. Og det bringer os tilbage til det, som det egentlig skal omhandle i dag. Om lidt, så giver jeg en kort gennemgang af de her geologiske aflejringer, hvor de her fossile fisk, de stammer fra. Hvor finder man aflejringerne, og hvad består det af? Helt formelt,
så hedder de her aflejringer furformation, men i daglig tale kalder man det også moleret. Hvad er det for nogle fisk, vi finder i moleret, og hvorfor er de i det hele taget interessante at studere? Jeg bruger forskellige metoder til at analysere og beskrive de her fisk, og hvad taksonomi og mikro-XRF er, men det kommer jeg ind på under punkt 3. Og ved punkt 4, ja, der kommer jeg til at runde af med nogle perspektiver i forhold til den her forskning. Så, det her, det er et billede af Danmark. Og heroppe, der har vi det vestlige Limfjordsområde. Og jeg har forstørret den her ramme op her. Og I kan se, de her grå markeringer indikerer simpelthen blotninger eller grave, hvor man har muligheder. Og I kan se, at der er rigtig mange lokaliteter her på det nordlige Mors og det nordlige Fur. Men der er altså også lokaliteter forskellige steder i Thy, det nordlige Salling og Ertebølle i Himmerland. Der er måske nogle af jer, der mærker, at jeg har lige sat et og to-tal her. Det skyldes, at jeg har rigtig mange fossile, exceptionelt velbevarede fisk fra to mulige grave, Skarhage mulige grav og Ejerslev mulige grav henholdsvis. Så de er altså lige markeret på det her kort. Muligheder, jamen hvad består det af? Det består af diatomerer, eller rester af diatomerer, og det er det, vi også kan kalde kislager. Det består også af ler og vulkansk aske. Og over til højre, der får I lige en sedimentologisk log. Det illustrerer simpelthen muligheder, altså furformationen, og hvilke lag vi finder op gennem formationen. Hernede der kan I så se, at det i virkeligheden det er en anden formation, der hedder ølsformationen. Men de her tykke, sorte bjælker illustrerer de her vulkanske askelag, som man finder i fugformationen. Og det her med vulkanisme, det er noget, jeg vil vende tilbage til. Fordi i mere end 10 år, der har de lokale kommuner i det vestlige Limfjordsområde, Skive Kommune og hvad hedder det, Morsø Kommune og de lokale museer i de her kommuner, som Fur Museum, Museum Mors, de har simpelthen arbejdet aktivt for at få optaget muligheder på UNESCO's liste over verdensarv. Den her liste, når noget bliver optaget på den her liste, så er det noget med natur- eller kulturmæssig værdi. Og det skal faktisk have enestående universel værdi for nuværende og kommende generationer af hele menneskeheden. Det er altså noget, der skal være så betydende, at det anses som menneskehedens fælles arvegods. Men hvorfor er muligheden i det hele taget kandidat til at blive verdensarv? Det skyldes nogle af de historier, som de geologiske lag muligheder gemmer på. Og nu har jeg jo peget det ud, de her sorte bjælke over til højre. Jamen det er vulkanske askelag. Så da de her lag er blevet aflejret, der har altså været noget med noget vulkanisme, som vi nu kan se i lagene. Derudover, nu nævnte jeg, at det består af noget af rester af kislalger. Kislalger lever i vand. Og de kislalger, vi har oppe i muligheder, jamen det har vi fundet ud af. Det er organismer, som har levet marint, altså de har levet i havvand. Så på det her tidspunkt, da lagene er blevet aflejret, der er det, der er Danmark i dag, det var dækket af et stort dybt hav, som også strak sig ind i Holland, Belgien, det nordlige Tyskland og en del af Polen. Så aflejringerne viser altså, at verden også har set anderledes ud for faktisk ikke så lang tid siden. Derudover, ja, jeg viser et billede lige om lidt af det. Askelagene, de ligger ikke i sådan nogle fine, lige bjælker, som jeg har illustreret til højre. De ligger faktisk i sådan nogle bølgede, meget illustrative mønstre. Og det skyldes, at sidste istidsgletsjer, der er faret ind over Danmark, simpelthen har skubbet undergrunden op. Det her tilfælde er mulierlagene blevet skubbet op. Så der simpelthen er blevet dannet sådan nogle langstrakte bakkestrøg. Så askelagene ligger altså i sådan nogle foldede bakkemønstre. Sidst men ikke mindst,
så finder man exceptionelt velbevarede fossiler i mobleder. Og det er ikke kun fisk. Vi finder også organismer, som ikke kun levede i havet. Vi finder altså også organismer, som levede på landjorden. Og det tæller blandt andet fugle, masser af insekter, men faktisk også rester fra planter. Så det kan for eksempel være træstammer, eller blade, små fossile kviste, eller frø. Så med andre ord, så gemmer muligheder altså på mange forskellige historier. Men når man nu søger om at skulle blive optaget på den her verdensarvsliste, så skal man først og fremmest godkendes, eller området skal godkendes af Kulturministeriet. Og dernæst starter der altså en stor, lang proces, hvor man skal beskrive og argumentere for, jamen, hvorfor skal muligheden optages på den her liste? Hvad er det, der gør det så unikt? Og der skal man ind og søge under forskellige kriterier. Og nu kan I se, det er det billede, jeg talte om. Det her, det er knudeklint op på fur. Og I kan se her, der er lag herovre, der simpelthen folder sig i de her mønstre. Men i forhold til UNESCO verdensarv, så skal man søge under de her kriterier. Og vi kan gå ned under kriterie 8 her, der hedder fremragende eksempel på hovedperioder i jordens historie. Hvis man går ind under det kriterium, jamen, så er der yderligere en masse punkter, man så kan søge på eller inkorporere i sin ansøgning. Og oprindeligt, da de startede det her arbejde op i det vestlige Limfjordsområde, der tænkte de, jamen det er jo fantastisk, fordi molerede gemmer jo på alle de her historier. Der er noget med vulkansk aktivitet, der er noget med fossil lokalitet, og der er også noget med gletsjer. Der er i virkeligheden også noget med tektonik og strukturelle begivenheder. Men der var altså nogen, der sagde, nej, det går ikke, vi skyder med spredhavl. Vi bliver nødt til at konkretisere det. Hvad er det største aktiv i molerede, som gør det helt unikt og enestående sammenlignet med andre aflejringer rundt om i verden, som man som rent faktisk kan sammenligne med molerede? Hvordan er det molerede, der adskiller sig? Og der identificerede den her arbejdsgruppe, altså vi må simpelthen tage udgangspunkt i fiskefaunaen, altså oprindelse af de moderne fisk. Og det var sådan mit projekt her. Det også så dagens lys. Men hvornår er det så blevet aflejret? Se, hvis vi starter her, det er en geologisk tidslinje, og geologer og paleontologer, vi kan godt lide at illustrere tid vertikalt og ikke horisontalt. Så hvis vi starter hernede på bunden, ved jordens dannelse for 4,567 milliarder år siden, og bevæger os hele vejen op til toppen, det er nutid. Hvis vi så lige forstørrer den øverste del her, så kan I se, at dinosaurerne de uddøde på, for 66 millioner år siden, og hvor de uddøde, det viser altså grænsen, eller markerer grænsen mellem perioden kridt og perioden paleogen. Molerede med fiskene er så aflejret omkring 10 millioner år senere, for cirka 56-54 millioner år. Så de er lige lidt yngre, men som I kan se, altså vi befinder os et eller andet sted ret tæt på nutiden, i hvert fald i geologisk perspektiv. Så det er faktisk slet ikke så lang tid siden dinosaurerne uddøde. Men for at vende tilbage til det der med verdensarv, så er der faktisk et andet sted, geologisk område, som er optaget på den her liste. Og I kender sikkert stedet, eller har været der. Det er Stevns Klint. Stevns Klint, eller geologien i klinten, beretter altså om historien, hvor dinosaurerne op mod 2/3 af alt liv på jorden uddør i den her store naturkatastrofe. Klinten afspejler altså grænsen mellem de her to perioder, kridt og paleogen. Med andre ord, så fortæller, eller
Stevns Klint blev optaget som verdensarv, fordi Klinten fortæller den her historie. Men hvis vi så skal vende tilbage til Moliæret. Det blev aflejret for 56-54 millioner år siden i den periode, i faktisk helt starten, den periode, der hedder Eocæn. I den allertidligste del af Eocæn, der undergår jorden en kæmpestor klimaomvæltning. Vi kalder det Paleocæn, Eocæne, termale maximum. Og globalt, der er temperaturen på jorden steget med 5-8 grader. Og i løbet af forholdsvis kort tid. Nu skal vi lige huske det geologiske perspektiv, vi har på her. Så for os er det selvfølgelig, kan det måske synes som lang tid, men geologisk set er det forholdsvis kort tid, fordi man mener, at den her temperaturstigning skete i løbet af måske ikke engang 20.000 år. Nu var der jo ikke mennesker til at influere eller måske medvirke til sådan en klimaforandring. Hvad skyldes det så? Jo, man mener, det skyldes vulkansk aktivitet. På det her tidspunkt, der er der et såkaldt hotspot under Grønland, og sådan meget simplificeret kan man sige, at et hotspot, det er et område, hvor man har et, han har sagt, et rør, der står i forbindelse med jordens indre, og så kommer der lava ud i den anden ende. Det har altså givet ophav til ekstrem vulkansk aktivitet. Derudover, så bevæger den amerikanske og europæiske kontinentaler, de bevæger sig fra hinanden. Og det giver altså mere anledning til eksplosiv, eller pladebevægelsen giver anledning til eksplosiv askeproducerende vulkanisme, og vi får dannet Nordatlanten og Midtatlantiske højderyg. De her fisk, vi så har i Moliæret, hvor alt det her sket, kan de overhovedet gøres klogere på evolution og klimaændringer? Ja, det er jo sådan set et godt spørgsmål. Men PITM er i den her konstellation en helt unik mulighed, og det er det af flere årsager. PITM er den bedste forhistoriske analogi, vi har til de klimaforandringer, vi ser i dag. Derudover så har vi altså tusindvis af velbevarede fiskefossiler fra lige før, under og efter den her klimaomvæltning. Så kan vi måske blive klogere på, hvordan påvirkede det den daværende fiskefauna, og hvordan kan vi sammenligne det med det, vi ser i dag. Så jeg skal beskrive og analysere udvalgte grupper af fossile fisk fra Moliæret, baseret på nogle analyser, jeg kommer ind på lige om lidt. Eller metode. Men nu lovede jeg før, at jeg ville lige kort forklare, hvad er forskellen på en normal PhD-studerende og en erhvervs-PhD-studerende. En normal PhD-studerende er ansat og indskrevet på universitetet, hvorimod en erhvervs-PhD-studerende er kun indskrevet på universitetet, men ansat et andet sted. I det her tilfælde, der er jeg indskrevet på Københavns Universitet, men ansat hos Museum Mors. Ligesom en normal PhD, så skal jeg gerne, eller PhD-studerende, skal jeg gerne levere nogle nye resultater, forhåbentlig opfinde den dybe tallerken, som gør, at jeg i 2022 bliver PhD. Men derudover, fordi jeg er erhvervs-PhD-studerende, så er der også et kommercielt aspekt. Og det giver så udtryk i hele processen her med UNESCO Verdensarv. Fordi når man skal søge om at argumentere for, hvorfor er stedet her altså unikt og enestående, så skal man også kunne dokumentere det, for eksempel via forskning. Så der kommer mine resultater altså også ind i billedet. Derudover, så skal mine resultater også bruges til særudstillinger og formidling og den stationære formidling på de involverede museer. Så det er sådan, jeg adskiller mig fra en såkaldt normal PhD-studerende. Nå, men jeg skal jo beskrive og analysere de her fisk. Så nu starter vi med taksonomien. Mikro-XAF, det kommer jeg til lige om lidt. Taksonomi, eller det vi også kan kalde biologisk eller videnskabelig klassifikation, er sådan et hierarkisk system, hvor vi kan gruppere vores organismer i, han har sagt, sådan et kassesystem.
Vi mennesker har tit sådan en tendens til, at vi kan nogle gange bedre forstå vores omverden, hvis vi kan putte det i kasser. Og det er faktisk også sådan, det her videnskabelige klassifikationssystem, det fungerer. Så hvis vi nu prøver, jeg vil gerne prøve at illustrere det med et eksempel. Vi tager udgangspunkt i os selv, og så kan vi sammenligne med en anden organisme bagefter. Så hvis vi starter her oppe i toppen, så tilhører vi mennesker dyreriget. Hopper vi et trin ned til næste kasse, så tilhører vi den række, vi kalder rygstrengsdyr. Hvis vi hopper en gang længere ned, og nu, ja, så tilhører vi pattedyr. Ordnen, det er primater. Vores familie, det er de store menneskeaber. Og slægten, det er Homo artens sapiens. Og det giver jo rigtig god mening, fordi vores videnskabelige navn, det er jo Homo sapiens, som netop er defineret ved den art og den slægt, vi tilhører. Men hvordan ser det her system så ud for, hvis vi nu gerne vil sammenligne med noget, der ligner os? Det kunne for eksempel være en gorilla. Jamen, gorillaen, den tilhører os dyreriget. Det er også et såkaldt rygstrengsdyr. Det er også et pattedyr. Ja, det er også et primat. Det er sørme også en af de store menneskaber. Men på slægtsniveauet, der adskiller den sig, og så vil resten af systemet altså også adskille sig. Den tilhører slægten gorilla, og arten er gorilla, så dens videnskabelige navn er gorilla gorilla. Det her, det vil jeg gerne have, at I lige husker. For jeg kommer ind på det lige om lidt med mine fisk. Men først så vil jeg gerne vise jer et billede af nulevende fisk. Og nu er det selvfølgelig lidt udfordrende, fordi hvis jeg havde haft et live publikum, så ville jeg have spurgt, er der nogen, der kan se, hvad det her det er for en fisk? Og jeg er ret sikker på, at der nok var en eller flere, der ville foreslå, det ligner en sild. Og så vil jeg sige, jamen det er også et rigtig godt bud. Og så er jeg så herlig, så jeg viser et billede af en anden fisk. Og den ligner jo godt nok den første, jeg lige har vist et billede af. Ah, lyset er godt nok lidt anderledes, så den fremstår lidt mørkere. Men her der begynder folk nok at lure, at jeg lægger en fælde. Fordi det første, er det en sild, eller er det i virkeligheden den her, der er en sild? Eller er de begge to sild? Eller er ingen af dem sild? Ja, det er også lidt ondskabsfuldt, men den første her, den brisling, og det her, det er ganske rigtig en sild. En af måderne, det er sådan lettest at kende forskel på de her brisling og sild, det er noget med rygfindens placering i forhold til bugfinden. Og så kan man overveje, ja, hvor let det så er. Nå. Det er jo heldigvis en nulevende fisk, så man kan tage nogle prøver, og så kan man analysere DNA, og så ret hurtigt, så kan man finde ud af, hvad det er for nogle arter, og hvordan de i øvrigt er beslægtet i forhold til hinanden. Så hvis vi nu går hen og kigger på deres videnskabelige klassifikationssystem, så starter vi heroppe i toppen igen. De tilhører også dyreriget. Nå, det er også noget med, at de har en rygstreng, ligesom også gorillaen. Men så kommer vi ned til en klasse, som vi kan kalde de strutefindede fisk. Ordnen her kan vi kalde sillefiskordnen, og familien kan vi kalde sillefiskfamilien. Hvis vi så går over til brislingen, jamen så tilhører den en slægt, der hedder Spartus, og arten hedder Spartus. Går vi over til silden, jamen så tilhører den i sagens natur en anden slægt og en anden art. Men okay, de tilhører trods alt samme familie. Så giver det måske også god mening, at de i virkeligheden minder om hinanden eller ligner hinanden. Det her, det er et fossil nede fra nogle aflejringer i Italien. Det er en fossilfisk, og det er ikke bare en fossilfisk, det er rent faktisk en fossil sillefisk. Og den igen, den tilhører en helt tredje slægt, og derfor også en helt tredje art. Problemet er, at den her kan man ikke bare tage nogle analyser af og analysere dens DNA. For at finde ud af, hvilken art, slægt, familie osv. det her fossil er, så er man simpelthen nødt til at bestemme mere eller mindre alle knoglerne i den her fisk. Og antallet af knogler, det vil sige, hvor mange hvivler er der,
der er, hvor mange stråler er der i finnerne osv. Og jeg vil sige, at når jeg kigger på det her billede, så synes jeg næsten, det er tæt på magi, at man kan gå fra sådan en fossil fisk her, jo vist, den er flot, men man kan gå fra den her ned til en rekonstruktion, der ser sådan her ud. Og lad mig prøve at illustrere, hvad jeg mener. Hvis vi nu kigger herop, så kan vi godt se, der er nogle forskellige strukturer her. Det er det, man kalder supraneuraler. Og der er de simpelthen nået frem til. Dem er der 13 af. Vi kan også kigge hernede. Og der er måske også nogle strukturer. Der er de nået frem til. Der er 12. Og sådan kan jeg blive ved med hele kroppen på den her fisk. Jeg garanterer jer for, selvom man sidder i et stereomikroskop og kigger på sådan en fossil fisk, så er det hamrende svært at se de her strukturer. Så da jeg startede mit projekt, der var jeg temmelig modfaldende. Ikke mindst fordi, når man læser sådan en artikel, så står der gerne, at rekonstruktionen her er primært baseret på det her fossil. Men det kan også være, at der er 200 andre fossiler, man mener er samme art, og så kan man, har man måske den her del af kroppen bedre bevaret, og derfor så er vi kommet til det her præcise antal. Men så igen. Nu gik jeg jo fra brachiopoder, der er rimelig simple, til sådan nogle krabater her, der er fulde af ben og knogler, og jeg skal kunne bestemme det. Og jeg tænkte, jamen, jeg når ikke at få bestemt halvdelen af sådan fisk her i løbet af de her 3 år på den her måde. Altså dem, der sidder og arbejder med det her, og i øvrigt er vildt dygtige, de har arbejdet med det i 10, 20, 30, 40, 50, eller et helt menneske, altså år, eller et helt menneskeliv. Og her kommer jeg og har arbejdet med invertebrater. Så jeg er også sådan generelt ret bange for, hvad nu, hvis man kommer frem til, at der kun er 13, eller hvad hedder det, 10 her. Men der er i virkeligheden 13. Og hernede, der kommer man måske frem til, at der er 12. Men i virkeligheden, så er der måske kun 5. De her tællinger er jo med til at afgøre, hvor i det her klassifikationssystem fiskene ender henne. Og så skal der måske ikke så meget til, før at man så indplacerer fisken forkert. Så det bringer os videre til de her røntgenanalyser. Fordi jeg tænkte, da jeg startede mit projekt, det var meningen, at jeg skulle røntgenanalysere nogle af de her fossiler, men det var altså meningen, at jeg først skulle gøre det, når jeg nærmest var ved at være færdig en gang i 2022. Men da jeg kiggede på de her fisk og var sådan lidt modløs, der tænkte jeg, jamen det kan være, at de her analyser, de kan hjælpe mig på en eller anden måde i forhold til at beskrive de her fisk, hvilke knogler og hvor mange knogler er der i de her fisk. Micro-XRF eller micro-X-ray fluorescence. Vi kan også kalde det mikrorøntgen fluorescens spektroskopi på dansk, er en metode inden for røntgenanalyse. Og det fungerer på den måde, at man har maskinen her. Den er tilsluttet en computer. Så har man sit fiskefossil herinde. Så sidder der en røntgenkilde heroppe, som bombarderer fiskefossilet med højenergi røntgenstråler. Det smarte er, at fossilet tager slet ikke skade eller går i stykker af at blive udsat for de her røntgenstråler. Det man kan med den her metode, det er, at man kan kortlægge grundstofferne i den her fossile fisk, altså i den her sten. Og så er vi tilbage igen. Det lyder jo næsten for godt til at være sandt. Det lyder igen lidt magisk. Og derudover, hvordan vil jeg så overhovedet kunne bruge, at jeg har grundlagt eller kortlagt grundstofferne i sådan en fossil fisk. Hvordan kan jeg bruge det til at beskrive fiskens knogler? Ja, se, det er 2 ting, jeg gerne vil forsøge at besvare. Og også uden der går for alt for meget langhåret kvantefysik i det, men vi bliver lige nødt til at runde lidt af kvantefysikken alligevel. Fordi jeg vil gerne vise jer, hvad er det, der sker inde i den her maskine. Det her, det er en meget, meget simplificeret udgave af et atom. I det her tilfælde er det et fosforatom. Herinde, der har vi kernen, og så har vi skallerne her, eller orbitalerne. Vi kan kalde K eller M. Og orbitalerne her, der har vi elektroner i forskellige energiniveauer.
det, der sker, når prøven her bliver bombarderet med røntgenstråler, der skal I forestille jer, at det her, det er et fosforatom, der findes her på det her fiskefossil. Og røntgenstrålerne, når de rammer fiskeprøven og dermed også atomet, så vil det bevirke, at atomet bliver exciteret. Det vil vi også kalde det, at det bliver anslået. Det betyder, at røntgenstrålerne her bevirker, at elektronerne herinde i den inderste skal simpelthen bliver sparket helt ud af atomet. Det betyder nu, at der er en ledig plads herinde. Elektronerne fra de næste skaller, de kan så hoppe ind og snuppe den her plads. Og det gør de, fordi de vil gerne være i den lavest mulige energitilstand, og det er man altså herinde i den inderste skal. I kan prøve at forestille jer lidt. Hvis jeg nu står på det andet nederste trin på en trappe. Min laveste energitilstand, det er, hvis jeg står på gulvet foran trappen. Men hvis der nu står en person foran mig, så kan jeg ligesom ikke komme videre ned ad trappen. Men hvis der nu kommer en eller anden eller noget, og skubber vedkommende væk, jamen så kan jeg hoppe ned på næste trin og en lavere energitilstand. Når jeg hopper, jamen så udsender jeg noget energi. Og det kan man lidt sammenligne med det, der sker her. Fordi når de her elektroner hopper fra højere energitilstand, altså højere orbitaler, og hopper ned her i en lavere energitilstand, så frigiver de energi. Og det frigiver de som lys. Man kan simpelthen gå ind og måle bølgelængden af det her lys. Og det mest fantastiske er, at bølgelængden, eller bølgelængderne for de her elektronhop, er simpelthen unikke for det enkelte grundstofs atom. Ligesom man kan identificere mig ved mit fingeraftryk, jamen så kan man identificere grundstofferne via bølgelængderne på de her elektronhop. Så det er sådan, jeg kortlægger grundstofferne i sådan en fossil fisk. Men det bringer os videre til det næste, fordi hvordan vil jeg i det hele taget bruge det her til at beskrive knoglerne og andre strukturer i fisken? Det vil jeg prøve at vise jer. Og nu er det desværre sådan, at det her det er ikke publicerede resultater, så man kan sige, at de er, han er sagt, de er underlagt embargo. Det vil sige, at der er rigtig ærgerlige konsekvenser for folk, der eventuelt kunne finde på at tage billeder af det her. Så det skal man lade være med. Det her, det er en fossilfisk, og den kommer op fra molæder, den kommer op fra mos. Og så er der måske nogle af jer, der vil sige, jamen den her, den er sgu da meget pænere end den der grimme fisk, jeg lige viste fra Italien. Er det ikke relativt let at bestemme, hvilke knogler og hvor mange knogler der er i den? Ja, det kan man jo diskutere, men jeg synes stadigvæk, når jeg kigger på det, kan det måske være udfordrende at komme helt præcis antal, hvor mange hvivler er der? Hvornår er den sidste hvivl hernede? Hvad er der heroppe? Hvor mange stråler er der i alle finderne? Og sidst men ikke mindst, så skal jeg også bestemme alle knoglerne i kraniet. Og som I måske kan fornemme, så er kraniet, det ser knust ud. Men når jeg kortlægger de her grundstoffer, så får jeg ikke kun en fin graf ud. Jeg får rent faktisk også et billede ud af, hvordan grundstofferne de fordeler sig i prøven. Og nu viser jeg et billede af, jeg har kortlagt strontium. Så nu vil jeg gerne bede jer om at kigge i specielt på hovedet af den her fisk. Fordi så får jeg et billede, der ser sådan her ud. Lige pludselig så ser fisken nærmest helt tredimensionel ud. Det er heller ikke helt løgn, det er den jo sådan set også. Og vi kan lige pludselig se detaljerne på en helt, helt anden måde, og nu er det ikke så svært for mig at finde ud af, hvilke knogler, hvor mange knogler er der. Jeg kunne også prøve at kortlægge et andet grundstof. Vi kunne prøve at gå tilbage til vores modelatom fosfor. Men så får jeg et billede, der ser sådan her ud. Det ser jo godt nok lidt anderledes ud. Så hvis vi går tilbage, så ligner det jo, det er ligesom knoglerne, vi kan se.
her, der er det nærmest som om, det er ydersiden eller noget af ydersiden. Og det er faktisk ikke helt døgn. Når man kortlægger strontium, jamen, så får man et billede af det yderste, blandt andet skællene, som så kan ses ret tydeligt forskellige steder på fisken. Så nu er det lige pludselig ikke så forfærdelig en opgave for mig at bestemme alle de her knogler og antallet, og I kan se, jeg har sat tællingerne i parentes her, fordi det er alle de her tællinger, blandt andet, der er med til at afgøre, hvor ender fisken hen i det her klassifikationssystem. Det her, det er bare rent blær, han har sagt. Jeg er jo vant til at kigge på de her billeder til daglig, men nogle gange, så bliver jeg alligevel overrasket over, hvad de her grundstofkrog, de kan afsløre. Og en anden væsentlig detalje er, at jeg er faktisk også nødt til at bestemme knoglerne, der ligger her i halen for at finde ud af, hvor den er henne i det her klassifikationssystem. Vi kan godt se, at der er nogle vivler her, de her runde cirkler, men igen, hvis jeg kortlægger strontium, så får jeg et billede, der ser sådan her ud. Det er meget anderledes, og lige pludselig, ja, al teksten, det er selvfølgelig mig, der har indsat det. Nu kan jeg bestemme hver enkelt knogle. Noget andet, jeg oplevede med den her metode, det var, nu vil jeg gerne lige på forhånd undskylde, hvis man er rød-grøn farveblind, men jeg kan ikke illustrere det på så mange andre måder. De her strukturer, der er her, de 12 første, det er pikfinestråler. Og dem, der følger her, det er blødfinestråler. Og der er man også nødt til at bestemme antallet af den ene slags stråle i forhold til den anden. Og som I måske kan se, jamen, de her pikstråler, eller pik, de er nærmest sådan orange, guldrødlige. Hvorimod de næste her, der er sådan grønt islet. Så er der måske nogen, der vil sige, jamen, er det ikke i virkeligheden ret let at se, hvis man kigger på et fossil? Altså, fordi pikene er defineret ved, de er ikke leddelte, og de er ikke grenede. Og blødfinstrålerne her er defineret ved, at de er leddelte og kan også være grenede. Ja, nu sker der rigtig mange ting fra den her, eller en fisk, den dør for 56 millioner år siden. Og så alle de processer, der sker op til, at den måske er blevet bevaret som en fossil, og der er nogen, der har fundet det og præpareret den fri. Så noget, jeg har observeret, det er, at der er i de her pigge, er der nogle gange sådan brudflader, der er kommet efterfølgende. Det har ikke noget med leddelinger at gøre, men det kan ligne leddelinger rigtig, rigtig meget. Og det er svært at se forskel på, når man sidder i et normalt stereomikroskop og kigger. Men når jeg laver sådan et kombinationskort her af flere forskellige grundstoffer, så ved jeg, eller det, kan, det har jeg ja, fundet ud af, at så kommer der simpelthen sådan en grøn hale på, når man har leddelingerne, eller når det er grenet. Og det, er, det kan ikke være grenet, uden det også er leddelt, så det giver sig selv. Så det her, som metoden, udover at jeg får en helt anden detaljegrad, så kan den rent faktisk også bruges til at adskille forskellige knogler fra hinanden. Da jeg skulle, ja, det var før jeg startede, da jeg søgte penge til det her projekt, der var jeg klar over, der vidste jeg, at der var en professor herinde, der havde prøvet at scanne en fossil fisk fra nogle kalksten i en aflejring over i USA. Og han illustrerede også, ligesom mine billeder har vist, at lige pludselig sådan noget, man næsten ikke kan se, som for eksempel skæl, det kan man lige pludselig se ret tydeligt. Og jeg solgte ligesom, fordi jeg vidste jo, jeg havde tænkt, jamen jeg ville prøve at se, om jeg kunne få noget ud af det på de her fisk op for muligheder. Men jeg solgte det måske sådan lidt overdrevet. Jeg sagde, jamen der er den her helt nye fantastiske metode, og så kan man simpelthen røntgenanalysere fossilerne, og så kan man lige pludselig se ting, man overhovedet ikke kan se, altså helt usynlige ting. Og det var måske lige at tage den til grænsen, tænkte jeg. Altså indtil jeg
analyseret det her fossil. Som I kan se, så ser det umiddelbart ud, som om der er ret meget fisk. Og hvis I kigger på halen hernede, eller det kan I sådan set ikke, for det meste af halen er der rent faktisk slet ikke. Men jeg prøvede igen at kortlægge strontium, og så fik jeg et billede, der så sådan her ud. Altså, der kan man så lige pludselig se strålerne ned i halen, som man i øvrigt ikke kan se på det faktiske fossil. Men det ligner jo, at hvivlerne og alt muligt andet var bevaret på fossilet, men der kommer ikke rigtig sådan noget flot signal, hvor man bare kan se alle knoglerne som på det billede, jeg viste før. Det skyldes simpelthen, at jamen, det meste af knoglerne er simpelthen ikke bevaret, og det har ikke været der i lang tid, fordi der er heller ikke noget geokemisk signal, ligesom der er nede i halen. Så umiddelbart så er fisken her ikke rigtig så imponerende, altså med undtagelse af halen. Men hvis vi så prøver at kortlægge fosfor igen, så får vi et helt andet billede. Så kan vi lige pludselig se kroppen af fisken. Og igen, vi kan se skæl. Men okay, det der af halen, vi ikke kunne se på fossil, det kan vi heller ikke se med fosfor. Vi kan så se det med strontium. Så det er altså på den måde, jeg bruger en røntgenmetode til at kortlægge grundstoffer i de her fossile fisk, for at kunne beskrive, hvilke knogler, hvor mange knogler, hvilke typer skæl osv., som er nødvendigt for at kunne finde ud af, hvad er det for en art, hvad er det for en slægt, hvad er det for en familie osv. Men lad os vende tilbage til titlen på det her foredrag. Fordi for 56 millioner år siden, jamen, der oplevede jorden en kæmpestor klimaomvæltning. Og der levede fisk mange steder på jorden. Men nogle af fiskene, ja, de er simpelthen blevet bevaret for eftertiden som fossiler. Og dem finder vi op i det vestlige Limfjordsområde i dag. Så kan man jo bruge en gammel kliché og sige, at nu ser vi fiskene i et helt nyt lys. Bortset fra, at det er i virkeligheden meget bogstaveligt, fordi vi bruger sådan set en anden form for lys til at danne nogle billeder, hvor vi kan se nogle detaljer, som vi ikke kan se på de faktiske fossiler, når man undersøger dem i et stjernemikroskop. Det gør så, at man ender ud med nogle meget flotte farverige billeder. Ja, nærmest det ligner sådan psykedeliske fisk nogle gange. Og den her metode har simpelthen været med til at afsløre, at vi har livets vug af de moderne fisk. Dem finder vi simpelthen op i nogle geologiske aflejringer i Nordjylland. Og det ret interessante er, at vi finder nogle af de ældste, tidligste former for makrelfisk og torskefisk og sillefisk. Altså de familier af fisk, som vi også har i dag. Men vi finder altså også familier, eller nye familier, som vi ikke kender til og ikke har set før. Så hvordan kan de her fossiler måske, når vi ligesom får et billede af, at der er altså de ældste repræsentanter for fisk, vi kender, og nogen, vi slet ikke kender, kan vi så på sigt være i stand til at kaste lys over de moderne fisks tidlige evolution. Og nu levede de her fisk jo, eller en del af dem, under en kæmpestor klimaomvæltning, der er sammenlignet med de klimaforandringer, vi ser i dag. Kan vi eventuelt sige noget om, i forhold til de familier, vi kender i dag, og de familier, vi ikke har set før, jamen, hvordan reagerede de i forhold til de her klimaforandringer? Kan vi oversætte det til klimaforandringerne og de efterfølgende påvirkninger, det eventuelt kunne have på nulevende fiskefauna? Som jeg var inde på, så skal resultaterne her, de skal også bruges i den her proces for at dokumentere og argumentere for, hvorfor er muligheden så spektakulært, at
det bør optages på den her verdenshavsliste. Og sidst men ikke mindst, jamen så skal det også bruges i formidlingen på de involverede museer, som på nuværende tidspunkt tæller Statens Naturhistorisk Museum, Fur Museum og Museum Mors. Så nu er tiden ved at være gået, og jeg håber virkelig, at I har, ja, I er blevet bare en smule klogere på, hvad forbindelsen er mellem røntgenanalyser, fossile fisk fra Nordjylland og klimakriser. Og med de ord, så vil jeg gerne sige tusind tak til jer og til dem, som har været med til at gøre det her projekt muligt. Nu er der sikkert nogen, der har nogle spørgsmål, og jeg garanterer ikke, at jeg kan svare. Men jeg skal nok gøre et forsøg. Så prøver jeg lige at stoppe med at dele skærmen. Yes. Altså nu har jeg, så kan jeg starte med at tage et spørgsmål her. De ligner jo meget de nuværende sildefisk, bare hvis man bare sådan kigger på det. Hvad er der sket? Er der ikke sket så meget? Er det bare ens dem, du finder i Molæret og dem, der er i dag? Nej. Det, altså man kan sige, nu er vi ikke så langt endnu med at beskrive den samlede fauna. Men det er meget af det er de samme familier, men så har vi måske en adskillelse på slægts- eller artsniveau, og det vil man nok forvente under alle omstændigheder, fordi man ser det der med, at arter, nu arbejder vi selvfølgelig, når vi er geologer og paleontologer, lidt mere løst med han har sagt artsbegrebet, fordi det er primært baseret på det paleontologiske artsbegreb, som er baseret på det morfologiske artsbegreb, så ligner det hinanden. Men når der er gået så mange millioner år, så vil man også få ind, at ja, men så er vi også, så kan det ikke være samme arts- eller slægtsniveau. Men familierne ser altså ud til, at de, det er stadigvæk nogle af de samme familier. Jeg har et spørgsmål her. Ja. Meget spændende. Hvis du, jeg ved ikke, det er ikke sikkert, du kan svare på det, men hvis du kigger på diversiteten, ja. Altså, så vidt jeg husker, så er noget med det område, har været sådan forholdsvis lavvandet, ikke? Altså, det har ikke været dybt hav. Hvad det? Okay. Nå, det er lidt forskelligt, hvad man siger. Ja, men hvis vi nu kigger, hvis du bare ud fra, hvad du kender, altså morfologien af de fisk, vi kender i dag, hvordan har diversiteten, altså så kan man sammenligne diversiteten, og har der været en større diversitet på det tidspunkt, eller er det den samme diversitet, som vi ser i dag? Altså, udenbart, så håber jeg ikke, der er nogen, der kommer og stormer bagefter, så vil man nok forvente, at diversiteten ud fra det, vi finder, altså fossilerne, den har været væsentligt mindre i dag. Til sammenligning, der kan man sige, at nuværende estimat er, at der måske er 60-80 arter af fisk i Molæret. Men hvis vi så lige rykker 6 millioner år tættere på nutiden og tager ned til de her aflejringer, der hedder Monte Bolca i Italien, det er så også et lidt andet miljø, men der har vi lige pludselig 250 arter. Så kan man sige om det har været mere divers dengang. Det vil jeg nok ikke umiddelbart tur sige ud fra de fossiler vi finder. Jamen hvordan var klimaet i Eocæn? Jamen Eocæn, på det her tidspunkt der har det været subtropisk. Okay, så på den måde er det sammenlignet med mediterrane områder. Ja. Okay. Jamen det er fair nok. Ja, jeg vil gerne sige tak for et dejligt foredrag her, og så spørge, fordi jeg sidder og ser på dine fine røntgenanalyser, om der er andre grundstoffer, du kan lave røntgenanalyser på, end strontium og fosfor? Det er der. Jeg har 12 forskellige grundstoffer, jeg normalt kortlægger. Men de sjoveste resultater, de kommer på strontium og fosfor, så det er dem, jeg har valgt at vise. Selvfølgelig, ja, men det giver god mening.
Og vi forstår heller ikke, eller ja, det, nu tør jeg godt sige vi, for det gør min vejleder og dem, der er involveret i projektet, vi forstår heller ikke helt nogle af de resultater, vi får på de andre grundstoffer endnu. Så jeg tænker, at der kunne være nogle grundstoffer, man ser i indvolden eller i blodbanen eller et eller andet. Ja, men det, for eksempel, det er jo ikke et dårligt bud. Der ville det måske være, altså i forhold til, vi har jo nogle fossiler, hvor man rent faktisk har rester i maven på de her fossiler af andre fisk, de har spist. Men der er det igen fosfor og, hvad hedder det, og strontium, som vi vil komme til at se mest af. Selvfølgelig så er det jo også, det er jo geologiske aflejringer, og der er lidt forskellige litologier, eller man kan kalde, der er forskellige bjergartstyper her i Fur-formationen. Så noget af det er bevaret, det er det her, som man kender som det helt bløde molære, det man også kalder diatomitten, som man simpelthen bare kan tage og knække med hænderne. Og der er noget, der tyder på, at der er fiskene primært bevaret, altså som aftryk, hvorimod at vi i nogle niveauer, der har vi simpelthen fået dannet kalksten, hvor fossilerne så er bevaret i. Og der er de så bevaret som calciumfosfat i stedet for, hvor man altså har de faktiske knoglestrukturer. Og der har vi så fundet ud af, jamen generelt, eller da vi startede med det her projekt, der tænkte vi, okay, så vi får rigtig gode resultater fra de her kalksten, som vi kalder karbonatkonkretioner, og vi får rigtig dårlige resultater fra det, der bare er aftryk i det her bløde molære. Men det har så vist sig nu, at helt så simpelt er det ikke, fordi i nogle lag, så viser det sig åbenbart, at det er i forvejen nogle lag, der er kendt som, at noget af det her bløde diatomit, der skulle være svovlholdigt. Og ja, og så har vi alligevel åbenbart ikke kun aftryk, men stadigvæk et tyndt lag af rester af, hvad hedder det, overfladen af fisken eller knoglefragmenter. Jeg tænker, der også må ligge noget protein yderst på en fisk. Noget mukus eller et eller andet. Ja, det kunne man jo godt forestille sig. Okay. Tak skal du have. Okay, så har jeg et spørgsmål til. Ja. Hvor godt kan man datere de her forskellige fisk? Går du bare efter dateringen af hele molærformationen, eller kan man faktisk gå ind og tage de enkelte fossiler og måske mere præcist datere dem? Det kan man nok godt, eller man kan i hvert fald datere sedimentet omkring fossilerne. Men fordi at vi har nogle ret præcise dateringer, og hvad er det er omkring hvad hedder det, askelag plus 19 og minus 17, der har man lavet nogle argon-argon dateringer, som er ret præcise, så jo, man kunne sikkert sagtens, det bliver så ikke lige meget, men man kunne lave flere dateringer på nogle af de her typiske, man kan nærmest kalde det ledelag i forhold til askelagene her, for de går jo igen på lokaliteterne afhængig af, hvor langt eller oppe eller nede i formationen, du befinder dig. Ja, fordi det som opfølging på det, jeg arbejder selv lidt med DNA-fylogenier, og der er det jo meget fedt at have nogle fossiler, man kan putte ind i sin fylogeni, så man kan lave nogle meget fine dateringer. Har du også arbejdet med at prøve at få alle de her fossiler ind i den fylogeni, der er over de nulevende fisk, og så prøve at se, om man kan datere det, om det er gået hurtigt eller langsommere i forhold til evolution? Altså det er jo det store forkromede perspektiv med det her projekt, men så langt er jeg slet ikke endnu. Altså bare det at skulle starte i en ende og begynde at beskrive nogle fisk, har jo vist sig, at det er et projekt i sig selv. Så, men nej, helt sikkert, det vil være rigtig interessant at gøre, når vi er ret sikre på, hvad det er for nogle fisk, vi har i mulighed. Er der nogen, der har flere spørgsmål, måske? Nej, det er også okay, hvis jeg har. Så vil jeg sige tak for et rigtig godt foredrag.